Hvordan har teateranmeldelsen det i dag? Det har teateranmelder ved Information og Børneteateravisen Anne Middelbo skrevet en bog om. Anne Middelbo, hvordan lyder svaret? Krise eller succes? Du mener for teateranmeldelsen lige nu? Jeg synes, anmeldelsen er i krise, fordi den er trængt meget på aviserne. Der er mindre og mindre plads til den. Der er færre og færre kunstværker, der bliver anmeldt. Og det er jo altså det, jeg gerne vil diskutere i den her bog. Hvilken betydning får det? Vi synes jo begge to, at teateranmeldelser er vigtige. Men hvorfor er de vigtige? De er meget vigtige lige nu, synes jeg, fordi det er næsten det eneste sted, et kunstværk bliver diskuteret fagligt. Der findes ikke rigtig andre steder i det offentlige rum, hvor man har den der kunstdebat. Her er dit skønne program, naturligvis. Men derudover, så er alt faglige kunstdebat, det er henvist til nettet på specielle sites. Og det vil sige, at i stedet for, at teater er noget, man diskuterer offentligt, at det vedgår alle, at noget virkelig rykker på en eller anden scene, så er det altså blevet pludselig for nørderne og de specielt interesserede, som finder det et eller andet aflukke på nettet. Og derfor vil jeg selvfølgelig mene, jamen altså, det er meget vigtigt, at vi får den her teaterdebat ude i det offentlige rum. Fordi teater, det er jo en kunstart. Kunsten afspejler samfundet. Det, vi skal diskutere samfundet i medierne, i dagbladene. Og jo mere teateranmeldelsen altså bliver trængt ud, jo mindre teater får vi altså diskuteret. Det går ikke. Men samtidig er der jo flere og flere, der anmelder teater. Du kan finde, der er mange mennesker, der er publikummer, der er andre, der skriver teateranmeldelser og offentliggør dem rundt omkring, nogle gange på teaternes egne hjemmesider, på deres egne blogs osv. Er det ikke fint? Det der er smadrespændende, og det er jo en super god brug af nettet. Det her med, at pludselig kan brugerne også anmelde. Pludselig kan man som almindelig borger deltage i kunstdebatten. Det er jo altid os. Sagen er jo bare, at den er fagligt. Så får det jo ikke så meget tyngde, at Susanne fra Herlev har været inde og se en forestilling. Det er rigtig dejligt, hvis hun har været glad, og det er ikke så godt, hvis hun ikke har været glad. Men man har jo ikke noget at sammenligne det med, hvad har hun ellers set, hvad ved hun ellers. Og det er jo altså der, hvor viden så forhåbentlig befinder sig hos dem, som er professionelle, og som har en erfaringsbank i sig, som de oplever de her forestillinger med. Men jeg synes, det er altid, at det fungerer som supplement. Hvad skal en god teateranmeldelse kunne? Rigtig meget. Men den skal først og fremmest gengive en oplevelse, som ikke bare er en ordelig, en tankeoplevelse, men også en kropslig oplevelse, fordi teateret er jo en fysisk kunstart, og det er jo en kunstart, hvor der både er ord og kroppe, men der er også lyssætning og kostymer og scenografi og musik og lyddesign og video og hvad ved jeg. Så i virkeligheden er det jo sådan en kunstart, som rummer rigtig mange elementer. Det skal anmeldelsen kunne gengive, og så skal den jo altså meget gerne fortolke og forklare, Hvorfor skal man se den her forestilling lige nu? Hvorfor er det her udsagn, som den her forestilling kommer med, vigtigt lige nu? Og så meget gerne perspektivere, er det her bedre eller dårligere eller mærkeligere, mere mærkeligt, end man har ellers har set teaterforestillinger være lige nu? Og det er der, kan man sige, at erfaringen, det er, at anmelderen har set mange forestillinger, kommer ind i billedet. Ja, og plus at anmeldelsen er en meget fri genre, så man kan ikke rigtig forudse, hvor tager folk fat. Det der med, at de har skrevet den på forhånd, det har vi jo altså ikke, for vi har jo ikke set det på forhånd, og man aner ikke, hvor man skal tage fat. Det ved man først, når man kommer ud fra forestillingen. Og så kan det være, at anmeldelsen nærmest bliver et portræt af en af skuespillerne, som blomstrer helt vildt meget, og så er det den person, som fylder rigtig meget. Det kan også være, at det er historien, det kan også være, at det er scenografien. Altså, man ved det jo ikke på forhånd. Så det der, man kalder vinkling i journalistikken, det kommer jo først af selve oplevelsen. Risikerer man ikke, hvis man siger, at det er vigtigt, at teateranmelder har en erfaring, en bank op og af viden at hente, at det så bliver nogle gamle sure røvhuller, der siger, det har vi set før, og det var bedre, alting var bedre i gamle dage og sådan noget. Er det ikke faren ved det? Jamen det er det der, og vi er jo både gamle og sure, så det vi er jo beviset. Omvendt så må man sige, at hvis man vitterlig magter at gå i teateret hver eneste aften. Vi siger jo ikke hver anden, eller hver tredje, eller hver syvende. Vi siger hver eneste aften som princip, år ud og år ind. Så må det være, fordi man er fuldstændig dedikeret til den her særlige kunstart. Og så må man også tro på, at det grundlæggende engagement i kunstarten og den nysgerrighed omkring, hvordan går det med det der nye talent, og hvordan er det lige den her stykke, det her stykke, så er instruktøren altså på banen på en helt ny måde. Altså den der nysgerrighed over for selv de mindste forandringer. Det er noget af det, der kommer hos de gamle hunde, ikke?
Der er mange skuespillere, der siger, ej, vi læser aldrig anmeldelser. Hvem skriver vi anmeldelser for? Vi skriver egentlig først og fremmest anmeldelser for de almindelige læsere, for dem, som er interesseret i at vide, hvad der foregår på kulturfronten. Men vi ved jo godt, at det kan godt være, at skuespillerne ikke selv læser, men så får de dem refereret. Ja, og ellers så får de et link på Facebook. Det skal nok nå frem til dem, hvis de bliver skamrost. Det er jeg sikker på. Men vi skriver for alle, og vi skriver også for sponsorer og kulturpolitikere, alle, der ligesom tænker sådan, hvad er det, hvor alt der rører sig? Og det er jo også det, der er det sjove, særligt hvis man pludselig kan skrive om nogen, som ingen kender, ingen har hørt om, mærkelig forestilling i en baggårdssted, pludselig highlight det at sige, venner, nu skal alle kigge derhen. Det er jo fantastisk mulighed. Tror du også, at man som anmelder tager farve af det medie, det, man skriver for? Og de læsere, man i hvert fald tror, man skriver for? Der bliver altid snakket så meget. Skal man så være rød, når man skriver på Information? Og skal man så være det modsat, hvis man skriver på din avis? Altså, jeg tror ikke, det er sådan. Jeg tror, at man skriver som den, man selv er. Men man er jo godt klar over, at der er nogle bestemte læsere derude. Og om det er ens sprog, som så former sig til målgruppen, eller om man bare så ender forhåbentlig på et medie, der passer en, det ved jeg ikke. Men jeg tror først og fremmest, man skriver som sig selv. En af de ting, du bruger plads på i bogen, det er en gennemgang af en bestemt teaterforestilling, som har været opført herhjemme rigtig, rigtig mange gange i rigtig, rigtig mange år. Hvad er det for en forestilling? Jamen, det er Jeppe på bjerget. Det er fordi, jeg vil så gerne vise anmeldelsens historiske udvikling. Og der er skrevet store doktordisputater om, at det er helt umuligt. Og min bog her, den er meget lille bitte, fordi jeg havde lyst til, at det var sådan en lille handy introduktion til anmelderiet. Og jeg vil meget gerne sådan sige, kan man på to sider sige, hvordan var det i 1700-tallet, hvordan var det på 1800-tallet osv. Og så valgte jeg faldt over Jeppe på bjerget som et muligt eksempel, fordi Jeppe på bjerget havde premiere i 1720'erne. Der havde vi ikke anmeldt sig endnu, for vi kom først i 1770'erne i Danmark. Men det vil sige, at det var muligt for mig at slå ned på anmeldelser og så se, hvordan har det egentlig udviklet sig. Og der synes jeg, det har været smadret sjovt at se, at de har jo været frygtelige til tider. Altså virkelig, virkelig bare hånede skuespillere. Men man kan også se, at formmæssigt, altså selvfølgelig anmeldelsen avisens udvikling, og det vil sige, at dengang, hvor de skrev så langt, der kunne man skrive så meget, og i dag kan man skrive sådan. Og det er altså hermed bevist. Dit bog hedder Begejstring og Brutalitet. Er det to vigtige egenskaber for en anmelder? Det er jo i hvert fald de to ekstreme egenskaber, som man bliver udfordret til at fremvise, afhængig af, om man er helt oppe i skyerne, eller man synes noget forfærdeligt. Så det er jo selvfølgelig for at sætte det lidt på spidsen. Ja, det skal man have. Og så måske også, fordi jeg selv lider af, at jeg bliver så frygtelig begejstret. Så det har også været en mulighed for at undersøge min egen egentlige brutalitet. Se den i øjnene, mens jeg har skrevet bogen. Bogen Begejstring og Brutalitet, skrevet af Anne Middelboe, udkommer på Informationsforlag tirsdag den 15. maj.